Nu skal vi snakke med dig, julemand. Hvad er det, I vil mig? Vi skal have julehemmelighederne ud af dig. Julehemmelighed? Hvad fanden? Jeg arbejder jo bare i IKEA, for fanden. Jeg aner jo ikke noget. Hvorfor er det også, I kaster teaterblod i hovedet på mig hele tiden? Fordi vi kan. Nu holder du bare kæft og siger, hvad julehemmelighederne er. Julehemmeligheder? Hvad fanden? Hvad snakker I om? Sindssyge mennesker? Nå, hvis det er på den måde, så henter vi torturredskaberne. Hvad snakker du om? Ah! Hvis du ikke tilstår, så ringer vi til din svigermor. Nej, ikke svigermor. Alt andet for Guds skyld. Ah! Okay, jeg tester. Nisserne bor i virkeligheden ikke på loftet. De bor i kælderen. Okay, vi tjekker på Wikipedia, om du taler sandt. Wikipedia? Hvorfor gjorde I ikke det bare det fra starten af? Hallo? Ej, det kan ikke være bekendt. Kraft helvede. Fuck. For helvede. Så kommer det fra. Yeah, this is Brian. Send hjælp for helvede! I'll be right there. Fine! Nej! Santa Claus is in danger! I have to save him! It's time for some action! Ready or not, here I come! Here I come! Vis mig til jeres leder. Merry Christmas, motherfucker! Brian, hvor fanden det var godt, du kom! Bare sat skyd om nu, hvor fanden du når flygte! Brian, hvor fanden det var godt, du kom! We gotta get out of here soon! Ja, det er du kraftet med ret i. Jeg sidder i den der vaskekælder i start 1,5 minut nu. For satan! Jeg var ikke engang bundet. Idiot. Okay, that's... Idiot. Go! Lad os se, Hurry! og hvor fanden er det så? God, skyd op for helvede! Lyksvinet! Han er også! Brian, for satan! Han har et gevær! Det gør sgu ikke så ondt. Jeg tror, jeg er klar igen. Hvor er min pistol? Den er lige der, Brian. Oh my god, Santa. Det var kraftigt, That godt du dukkede op. was an adventure. Ja, hold kæft.